Hej og velkommen til den her video, hvor vi skal lave noget, der hedder Diablo. Det er sådan en ting, hvor man har de her træpinde, som I forhåbentlig kan se. Og så kan man lave tricks med dem, og jeg skal til at lave trick. Det her er bare sådan, I ved, ikke et trick. Det er bare så man kan få mere fart på. Men i hvert fald, jeg skal prøve at lave et nyt trick i dag, og så skal jeg prøve at lære lidt på grund af BV, så det der det. Men for eksempel det her, det er spotweb, og så skal jeg nok vise jer, hvordan man gør i næste video. Senere video. Og så alt muligt andet spændende. Så lad os bare komme i gang. Så jeg tror nok, vi starter med, eller det ved jeg, at vi starter med at lære, eller jeg skal lære med at lære det nye trick. På grund af, at så kan jeg lære jer lidt til sidst, og så også, hvordan man laver tricket til jer, der har sådan en her, som nok ingen af jer, der har til det her. Men i hvert fald. Men jeg kommer også til at... Men altså i hvert fald, det er en trick, hvor når jeg lige kommer til at få fart på den, så håber jeg håber ikke, at jeg kan den med samme ordene, ellers er det meget akavet det her. Få den op på snoren, og så under armen, op på snoren, under armen. Ja, men vi ved i hvert fald, hvad de går ud på, okay? Nu tror jeg nok bare lige, at jeg kommer til at sætte en timelapse af, at jeg prøver at lave tricket. Og så stopper jeg lige, når jeg har fundet ud af noget. Som I måske så på timelapsen, så lavede jeg rent faktisk tricket. Men jeg tror ikke, at på grund af, at videoen nok også skal være lidt længere, så tror jeg nok ikke, at det... Så tror jeg nok, at jeg skal være lidt bedre til det anden gang, jeg sådan har gjort det. Rent faktisk rigtig gjort det. Og så måske også i den her video, hvis jeg kan nå det, så måske, hvis man bliver rigtig god til det, så kan man også gøre det med 2 arme. Og man holder 2 arme under. Skal jeg lige vise jer, hvor det er? Skal jeg måske det? Så jeg så der, jeg kan det. Og når jeg ser den her video, så tror jeg måske nok, at I ikke har sommerferie længere. Det er lige ved, at jeg synes, det er sommerferie. Men altså, I kommer nok også til at lave noget det her. Op. Okay, det er rigtig fedt. Det var det forsøg, så skal jeg tilbage til timelapsen. Som den skarpe ser nok vil se, så har jeg nok rykket plads fra der. Du kan ikke se. Fra der, og så her. Men det er mest på grund af, at Diabloen, den vil nok gå i stykker, hvis den faldt for mange gange på jorden. Men der er nok også nogen, der vil se, at i den sidste timelapse, så gjorde jeg rent faktisk tricket. Så nu vil jeg prøve at se, om jeg kan vise jer på rigtig video. Sådan, ikke timelapse, men sådan. Ja. Klip til det, okay? Hey! Op, lad os se, hvad han kan. Ja, tanken var der, okay? Tanken var der. Men hey, jeg gjorde det. Nu skal jeg bare se, om jeg kan prøve at gøre det med 2. Som jeg ikke tror, jeg kan, men...
Okay, I så mig i hvert fald godt, okay? Det er det, videoen handler om, okay? Men nu skal jeg så vise jer de andre tricks, jeg kan. Og lære jer dem, okay? Første trick, jeg tror ikke, jeg har klar. Og så i hvert fald et. Nemmeste til det. Det der i hvert fald skal for. Det her blandt andet er fra far. Og det er fra far på det her. Nu for eksempel har sin fjerde på her. Og det har med sin ene. Og så har man mange slår på det. Det skal man nok få. Der er så mange gør. Og så skal man gå tilbage. Man skal kaste lidt højere, men på grund af, hvis man bare laver et lille hop, så er det for svært at tage, på grund af, så